og velkommen til vores hotelværelse. Kom indenfor, så vil jeg lige give en undervisning. Vi er på træningslejr her i Italien, hvor vi har været ude at køre, og det har været lidt svingende. Det er ikke skide godt, men vi skal ud og køre en god 4-5 timer i dag. Her i sengene, hvor vi sover godt, der har vi Stefan her, vores holdkammerat, som ligger og ser noget snooker op på vores fladskærms-tv. Og så har vi Daniel Svingel herovre, som er med os på træningslejr, som er en rigtig sød fyr, rigtig kærlig og omsorgsfuld over for os alle sammen. Og så har vi, hvis vi starter her fra den ende af, så har vi Stefans Corning, der står der og æder han hele tiden og drikker en masse sodavand. Og så har vi, så her har vi en masse vand. Det er vigtigt, at vi lige putter rent vand fra flaske i vores dunge, når vi skal ud og køre. Fordi man kan få dårlig mave af at drikke det der i vandhanen herude. Og så har vi vores fine toilet, hvor jeg tror, at den sving lige har været ude i skide. Og der er god plads og et dejligt bad. Der kan vi sidde og pumpe her. Ja, så har vi et godt bad. Og så vil jeg også lige vise jer lidt om, hvordan vejret det er hernede. Her til morgen, da vi vågnede op, der var der, fik vi at vide, der faldt sne op på bjergene. Og det kan vi se herude. Vi har en rigtig god udsigt her over byen. Vi ser oppe på toppen der er faldet lidt sne. Men det er vist kun op på bjergtoppene, siges der. Så vi skal ud og køre noget flat i dag, så vi kan få noget fart i benene. Det var vist alt, hvad vi havde at fortælle for den her gang. Så vi vil fortsætte vores træningslejr, og I må holde jer munter.